Hej YouTube! I dag vi spiller noget farming. Vores første, det er faktisk rigtigt anden episode, som sådan, men det fucked op. Mit farming blev crashet. Nej, det er første episode. Ja, anden første episode. Ja. Og det er Markus Fransen og Lars Lassen, der sidder på farming. Yes. Og ja. Jeg føler, vi sover måske en nat. Jeg håber ikke, det crasher igen. Så må jeg virkelig ønske, at det virkelig. Jeg kørte ind og så den anden mark. Ja. Og det her Yes. sted, der vil det realistisk. Eller, vi skulle prøve på det, ikke? Jo, vi kan prøve. Vi lover ingenting. Jeg blinker så det hele, ikke? Jo, helt klart. Ej, nu glemte jeg noget. Lige meget. Skal vi låne penge? Kan vi ikke vente lidt med det? Så kan... Men så den her traktor, den sælger jeg lige. Den der, han faktisk skal ikke gøre det. Jo. Jeg synes faktisk, vi skal låne penge lige, jeg ved ikke hvorfor. Det kan vi også. Så vi får nogle ordentlige maskiner. Nej, det gider jeg ikke. Ja, jo, jeg gad godt, men jeg gider ikke gøre nu. Men jeg sælger i hvert fald lige den der traktor, så får vi lige lidt penge. Okay. Fik du nogle penge også? Ja. Jeg har 16.000. 16.915 har jeg. Okay. Jeg har 16.800. Hvor mange procent har du egentlig? 1. Tror jeg det? Nej, 19%. Altså i mig tasken? Ja. Det er ikke så hurtigt fyldt. Ja. Jeg håber, at vi kan lide videoen, men jamen, vi vil prøve at underholde jer lidt mere, men det er lidt svært, når man sidder på farming. Man skal være koncentreret, så man ikke kører galt hele tiden. Ja. Laurits. Hvad? Du kører altid galt. Ja, så snakker vi ud om det. Nu skal vi spille jo. Kan du huske det? Ja, jo. Jeg kan ikke se en skid. Jeg bakker. Du har ikke set noget. Ud med trøthårene. Ikke helt trøthårene. Nå. Ikke Nej. Den der. Nej. Ha. Tag kun hurtigere. Ja, stop det. Eller langsommere. Hold da bare heroppe. Kæft, du kører langsomt. Alt for langsomt. Jeg har overhældet dig, men... Glimmer. Hvor lang kommer vores episode sådan cirka til at blive? Skal det 15 minutter, hvad tror du? Tja. Ja. Ellers så går det bare derudad. Eller det kører. Jeg var nok op på forskellige sekunder. Yes. Nej, jeg har bare sat den til selv at gøre det, men hvis den kommer op i røven med dig, så skal jeg nok lide. Kan du ikke gå over her, eller nej, så vi tjener lidt penge, i stedet for at bruge dem alle sammen på, at han skal køre? Men så gør jeg kun sådan venner, altså på den måde.
Jo. Ja, du er til den. Men det er nok kedeligt at se os først og sådan noget. Det bliver sjovere, når vi begynder at snitte og alt sådan noget. Ja, det bliver fedt at se noget. Det er ikke så sjovt nu. Det bliver også sjovt. Nu kører jeg ikke ind i dig, vel? Nej. For jeg kan ikke se en skid. Læg. Skal se. Der. Nå. Altså, det er mig, der filmer, men det ryger op på hans kanal, eller vores som sådan. Så det er ham, der uploader det. Ja. Yes. Og vi siger ikke, hvad banen og sådan noget hedder. Hvad fanden gør vi ikke det? Ja. Kommer der alle mulige dudes. Okay. Base-kal. Okay. Det er privat, det her. Det er bare det. Det er bare sådan en chillebane. Men I kan skrive, hvis I gider og spille med os. Ja. Det kan jeg godt. Så vi skal der er nogle... det kan være, vi... Man skal være cirka over 12, eller man skal over 10 i hvert fald. Over 10. Vi gider ikke have sådan 8-9 år. Så skal man have spillet det her i, 2 måneder. Eller sådan noget. Vi gider ikke, at bare... Eller 1 måned skal man få. Vi gider ikke den der, der begynder at være... Hvordan... Og det skal jo være nogen, der er seriøs og hører efter. I stedet for bare nogen, der lander rundt. Ja, dem der ikke ved, hvordan man går, dem gider i hvert fald ikke. Nej. Alle burde vide, hvordan man går. Ja. Og det kan godt være, at vi laver lodtrækning mellem nogen, hvis der er flere, der gerne vil være med. Ja. Og i min skole... Så har vi den, der også har liket og subscribet og super. Ja. De kan ikke subscribe med video, men okay. Ja, okay, de kan subscribe til den. Iskoldt. Iskoldt. Jeg er ikke bare god til at købe mig taske, mand. Nå, du prøver. Ja. Prøv at se, hvor hurtigt min mus kan være. Damn. Bare meget mere realistisk end sidste år. Det er mega urealistisk. Det mangler bare, at maskinerne kan gå i stykker, hvis man kører ind i noget. Så er der bare så værksted eller noget? Ja, det kan man faktisk få en mod til. Men... Har du lige fået nogle monies? Jo. Money. Du må godt komme og... Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja. Det ord. Jamen, jeg er lidt... Nej, det er vogn, den er derhjemme. Jeg er jo først tur. Nå, okay. Det kan det også bare være lige meget. Ja. Så du bare chiller rundt. Ja. Stort ting. Derudad. Vi kan måske få musik med til næste video, så det ikke er stille. Men det magter jeg ikke til at redigere i. Nej. Og... Yes. Ja, men vi kommer også til at spille lidt Minecraft. Jeg ved ikke, hvad vi siger det til det, ikke? Det er ikke noget, vi spiller også til sport. Det kan vi i hvert fald komme til. Ja. Vi kommer til at spille med. Jeg får snart et sygt våben med en af mine venner. Og tak, fordi du har nogle venner. Ja. Meget morsom. Ja, ikke? Jo, rigtig morsom. Hvor fanden er du henne? Deroppe. Hvad fanden laver du helt deroppe? Jeg er ude og køre en tur. Helvede, Laurits. Jeg håber ikke, de kan høre mig trække vejret. Så er det bare fucked. Så siger jeg bare, hvad fuck laver du deroppe? Så er jeg bare helt op til den anden side af kortet. Hvad fuck laver du deroppe? Det lyder bare skide sjovt. Hvad fuck laver du deroppe? Der er et cirkus deroppe også. Er der et cirkus? Ja, men jeg ved ikke, om jeg kan ind i det. Er du elefanten?
Nej, jeg kan hun. Kæft, min stol den knirker. Har du overvejet at se på din vægt? Nej. Det er meget værre. Det ved jeg ikke. Af for helvede. Jeg slog mit knæ. Vil du lige penge? Ja. Jeg har ikke nogen penge. Jeg har lavet damer. Så stopper jeg vist i videoen. Ej. Slut, det er mig, der bestemmer det. Hvor lang tid er den ved at være videoen? 10 minutter. 10 og 20 sekunder. Nej. 40 sekunder. Vi går lige til sådan noget. Til næsten videre. Det er rigtig problemet over sådan. Jeg håber også, I kan lide den, fordi som sagt, det var første episode, og den er ret død i den første episode, det er den i næsten alle. Yes, det er der, hvor man skal starte og alt sådan noget. Ja, det er sjovt, hvis man kommer sådan, hvor man næsten har det er fedt. Det er også heller ikke sjovt på en måde, fordi det skal vi ikke stoppe sådan noget. Det heller ikke sjovt at have sådan en money mod, hvor man bare kan trykke på nogle knapper, så får man en million eller sådan noget. Det skulle også nederen nu. Jeg vil ikke sige noget ondt mod dem, der har det. Men jeg vil ikke foretrække det i hvert fald. Ja, dem der er lidt til slut. De gør det bare. Ja. No hate. Undskyld, hvis det er sådan lidt, inden vi begge to syge. Men vi havde bare lidt syge. Ikke? Yes. Jeg har lyst til at filme lidt. Chill med jer. Kæft, hvor jeg pro til høst. Det er godt. Det er heldigt, du er, når jeg ikke er. Vi var uenige om, hvem der skulle høst. Ja, hvad havde jeg der for noget, ikke? Ja jo. Vi var uenige om, hvem der skulle høst. Ja, så blev det sådan med mig, at det ikke skulle høst. Og det var da dejligt. Jeg er ikke nogen linje med det, jeg sagde. Hvad sagde du egentlig? Jeg kunne ikke helt høre dig. Jeg sagde, at vi var uenige om, hvem der skulle høste. Ja. Det så blev det bare... I en meget svær duel. Sten, saks, papir. Ja. Men det kan vi ikke lave. Nej. vi har ikke mødt hinanden virkelig, men vi kender hinanden. Yes. Nu skal vi lige der, den her side. Skal vi lige se min bakskilt her? Han er ikke særlig god. Nej, for jeg kan ikke se en skid. Jeg havde hørt det virkelig. Ja. Fuck dig. Sluk dog. Sig det her, at får lidt flere penge. Jeg tror snart, det får. Nu? Ja. 38.000. Det er bare ved at putte træer i søen. Nej, vel. Jo. Ja. Jeg købte sådan en 5.000 inde på shoppen, sådan en, der kan fælde træer. Og så fælder jeg træer til os. Så putter jeg dem i søen. Lol. Så vil vi give mig alle de penge, så kan vi købe en ny bakke. Jeg har ikke nogen penge. Jeg har lært damer. Sådan der. Det var alle mine penge. Nu har jeg 65.000. Vi skal lige gøre den der. Så kan jeg ikke på det her træ, så får jeg dem til at ligge. I kill you! Kommer jeg bare med, snakker jeg bare det her kæmpe træ. Så skal vi lige noget parkeret her. Vi vandt i håndbold i går. Det gjorde vi op mod topholdet. Jeg skårede det sidste mål i det 5. sekund. Vandt I så? Ja, med et mål. Fedt. Ja. Det er kraftigt skills. Her var din motorsav. Kan jeg ikke lige komme op til dig på en eller anden måde? Undskyld, hvis jeg lige råber. Ja, okay, jeg vil lyde af traktoren. Så kan du lige tænde den. Tak. Ja, så kan du lyde af traktoren. Så kan du fælde træerne, tryk på 1 eller 2 eller 3. Så kan du save.
Så ser du nogle af de her træer her. Fuck, hvor er jeg syg. Nej, jeg har gået det på her. Hvor er du hen? Hvor er du hen? Ja, her. Her, kig. Jeg tager det her. Nej, kan du se? Nej, prøv lige at gå lidt tilbage. Gå ind til træk, så jeg lige kan se dig. Jeg er her. Se nu her. Kig der var lige gået hen. Boom. Så er der et stort træ, jeg lige har sat. Herhen. Okay, hvordan fælder man så et træ? Okay, jeg kan lige vise dig det. Du højreklikker, og så kan du bevæge det på en måde, ikke? Så skal du på en måde. Så skal du vente til at komme en enkelt grøn eller blå. Hov. Ja. Det er sgu dårligt til det her. Det er sgu også i starten, men fuck da det. Fuck da shit. Det virker sgu da ikke. Det gør det på en måde, men det tager jeg bare travleren. Hvordan var det, man gjorde, sagde du? Og jeg klikker så på bevæge på den nu. Jeg fælder bare det der kæmpe træ. Se det. Kig op. Nu kigger han. Jeg gør det fandme. Jeg er skills. Godt, Martin. Nu har vi filmet sådan et kvarter. Men så tror jeg snart, at vi har fået de her kæmpe træ i. Har du set, hvor stort det var? Hold, det er jo big. Ej, jeg er ved at ryge. Og det er mega dumt at køre i træk. Det gjorde jeg 2 gange i går. Nej, jeg er ved at få træet ned over mig. Skal jeg ikke lige dræbe hende der? Man kan ikke dræbe de kræfter usynlige. Jeg har også prøvet at købe ned i går. Hvor er hende dame der? Skal jeg så lige vise, hvem der er den stærkeste af mig hende? Ham her til hende. Og det er bagved dig. Ja. Hvad fanden? Hvad fanden er det der? Jamen, jeg tror, vi runder alt nu og lidt af nu, ikke? Så finder vi resten, ja. Yes. Morgen. Vi ses, YouTube. Tak for det. Hej hej.